Og jeg hedder Uwe. Vi er naturfotografer og samarbejder med Africa Tours. Vi er her på Karen Blixen Camp og i midt i det her kæmpe store Masai Mara økosystem, og vi har bare haft den vildeste dag, altså. Og det har været helt fantastisk. Vi har kørt herinde bag i de her kæmpe græssletter, og så har vi set migrationen, altså tusindvis af gnuer og zebraer, der bevæger sig igennem landskabet, og som så prøver at krydse floderne. Vi har set krokodiller, der tog, hvad var det, nogle af gnuerne. Og zebraerne, og selv flodhestene, de måtte flytte sig fra den berømte Mara-flod, fordi det er altså naturens største skuespil, der udspiller sig der, og det er bare så vildt at se. Ja, det er så vildt at være her. Men fremfor alt, så glæder vi os faktisk rigtig meget til at se jer i Herning den 3. december. Ja, fordi der kommer vi nemlig med vores nye bog, som vi laver sammen med Africa Tours og den her fantastiske Karen Blixen Camp her i Masai Mara. Så vi glæder os bare rigtig meget til at møde jer den dag. Hej. Hej.